31. juli 2016. Et helt nyt spil kaldet Çiftlik Bank lanceres i den tyrkiske App Store. Spillet lader dig investere i din egen gård. Du kender rutinen, køer, høns og geder. Men Çiftlik Bank er mere end bare et spil. Det er forbundet til den virkelige verden. På appen kan du investere dine penge i virtuelle husdyr. Ved at gøre det investerer du automatisk i rigtige gårde, der faktisk eksisterer. Og de rigtige produkter fra de rigtige dyr bliver så solgt i dedikerede gårdbutikker nær dig. Så Çiftlik Bank handler ikke kun om gaming. Du kan også tjene rigtige penge og støtte landmænd. Lyder for godt til at være sandt, ikke? Rigtigt. Denne uskyldige unge mand er hjernen bag appen. Han narrede et helt land, svindlede penge fra over 100.000 mennesker og forsvandt med over $80 millioner. Hvor er han i dag? Og hvordan gjorde han det? Çiftlik Bank begivenhed. Penge, svigermor, Çiftlik Bank begivenhed. Kæmpe stor beskæftigelse begivenhed. Çiftlik Bank stabilitet begivenhed. Çiftlik Bank begivenhed. Çiftlik Bank stabilitet begivenhed. Mehmet Aydin vokser op i Bursa. Det er en stor by i det nordvestlige Tyrkiet. Hans baggrund er beskeden. Hans familie har ikke mange penge, så han dropper ud af skolen som teenager og tjener til livets ophold som tjener og opvasker. Hans egentlige drøm er at blive en berømt rapper. Jeg er en pirat, mist mig ikke. Du er skatten, jeg er bange for. Jeg vil ødelægge menneskeheden for at nå dig. Han bliver aldrig stor, men han får nogle kontakter i den tyrkiske rapscene og møder en online spiludvikler. De to bliver venner. Aydin er en stor fan af Facebook-spillet Farmville. I hans fødselsår slår han sig sammen med sin nye ven i hans kælderlejlighed og medudvikler en Farmville-klon. De kalder det Çiftlik Bank. Det er tyrkisk for Farmbank. Spillet bliver en øjeblikkelig succes. Det tiltrækker 50.000 aktive spillere på mindre end 8 måneder. Ideen er enkel. Du starter og styrer din egen gård. Du bruger guld som valuta til at købe dyr, som kyllinger, geder, kvæg og bier. Du tjener penge ved at sælge honning, æg og mælk, som dine dyr producerer. Du kan derefter bruge overskuddet fra disse salg til at købe mere husdyr osv. Du kan også betale rigtige penge for at købe virtuelt guld og drive din gård. Og det er ikke bare en pay-to-win-model. Hvis du også driver din gård godt og tjener noget ordentligt virtuelt guld, kan du veksle dine virtuelle indtægter tilbage til rigtige penge. Aydin har en banebrydende idé. De penge, som spillerne hælder ind i spillet, vil blive investeret i reelle husdyrdrift. Og overskuddet fra disse rigtige gårde og produkter vil flyde tilbage til spillerne. Så Çiftlik Bank bliver en hybridform mellem et videospil og en crowdfunding-platform for tyrkisk landbrug. Investeringer som disse er i høj efterspørgsel på nuværende tidspunkt. Tyrkiets landbrug kæmper på grund af en række faktorer. Flere og flere produkter må importeres. Men Çiftlik Bank giver pludselig folk en chance for direkte at støtte landets samlede landbrugssektor. Tidligt på året lancerer Aydin de første 2 virkelige gårde nær sin hjemby. Han afholder store åbningsceremonier. De overværes af en distriktsguvernør og en lokal borgmester. Aydin er en popstjerne ved disse begivenheder. Livvagter må beskytte den succesfulde iværksætter fra hans fans. Fra begyndelsen støttes Aydyns projekt af nogle indflydelsesrige personer. Denne reklame har den berømte tyrkiske tv-skuespiller Mehmet Çevik. Çevik fungerer også som virksomhedens presseansvarlige. Inden for et år dukker der mere end 100 af disse gårdbutikker op over hele landet. De sælger produkterne fra Çiftlik Bank-operationerne. Her kan du se ost, honning og pølser med logoet. Çiftlik Bank-spillere modtager 5% af deres fortjeneste i vouchers til disse butikker. Du kan vælge produkterne i spillet og hente dem på den nærmeste lokation. Resten af fortjenesten skal være rigtige penge. Lad os sige, at en spiller betaler omkring $4.200 for at købe 3 virtuelle bistader. Han tjener $840 om måneden på sine bier, så inden for et år opnår vores online biavler en fortjeneste på over $5.800. På sit højeste har Çiftlik Bank over 500.000 aktive spillere. Mere end 130.000 mennesker investerer deres faktiske penge. Nogle af dem tager endda store lån for at gøre det. I alt til $150 millioner bliver hældt i spillet. Desværre er Çiftlik Bank et kæmpe svindelnummer. Et pyramidespil, og Mehmet Aydin er en bedrager. Produkterne i franchiseforretningerne kan bære spillets logo, men de kommer ikke fra virksomhedens egen husdyrproduktion. De fleste af disse gårde er inaktive og tjener kun som et skalkeskjul. I begyndelsen får spillerne dog altid deres penge til tiden. Men Aydyns pyramidespil fungerer kun, så længe det vokser og tiltrækker nye spillere, der investerer nye penge. Pengene bruges derefter til at udbetale fortjeneste til eksisterende spillere. Virksomheden laver omfattende markedsføring og uddeler provisioner for at bringe nye spillere ind.
I slutningen af 2017, kun 1,5 år efter spillet blev lanceret, begynder tingene at blive rodede. Spillere klager over falske løfter på sociale medier, og finansielle tilsynsmyndigheder i Tyrkiet har sat Çiftlik Bank på deres radar. Myndighederne bliver særligt skeptiske, da de finder ud af, at selskabets bankkonti holdes af et skuffeselskab baseret i det nordlige Cypern. En anden tyrkisk myndighed, det tyrkiske Ministerium for Told og Handel, begynder at undersøge virksomhedens økonomi. Aydin indser, at han ikke kan opretholde sit skema meget længere. I december 2017 sælger han pludselig sine aktier i virksomheden. En måned senere siger Çiftlik Bank, at de har stoppet med at acceptere nye brugere. Den stopper også med at udbetale overskud. Rygtet siger, at bankerne nægter at arbejde med Aydins virksomhed efter klagerne. Mange spillere er rasende og vil have deres penge tilbage. Nogle af dem har investeret alle deres opsparinger i troen på, at de kunne tjene penge og samtidig gøre noget godt for deres land. Nyheden bryder officielt i marts 2018. Myndighederne fastslår, at Çiftlik Bank faktisk er et svindelnummer. Anklager indleder en strafferetlig efterforskning. De udsteder en arrestordre på Mehmet Aydin og nogle af hans medarbejdere. Men Aydin er forsvundet sporløst. Interpol udsender en rød meddelelse om hans anholdelse. Politistyrker verden over bliver bedt om at spore ham. Det viser sig snart, at Aydin er flygtet til Uruguay. Men han holder sig ikke lige frem i baggrunden. Han ses køre rundt i sin Ferrari. Han lægger denne video op. Dette er hans private yacht. For at betale for alt dette stjal Aydin millioner fra Çiftlik Bank-brugere. Og det har han gjort længe før han stak af til Uruguay. Hans tidligere livvagt siger, at han ofte tog til casinoer i det nordlige Cypern for at spille og feste hårdt. Nu ser det ud til, at han bare fortsætter med at leve det gode liv nede i Sydamerika, som om intet var sket. 12.000 kilometer væk dominerer bedragerihistorien de tyrkiske medier i månedsvis. Vrede spillere stormer en af de rigtige gårde og forsøger at læse dyrene på lastbiler. Aydin spiller offeret og skyder skylden på den tyrkiske stat. Han siger, at han ikke kunne betale sine spillere, fordi myndighederne beslaglagde hans virksomhedsaktiver. Hans tidligere partner er travlt optaget af at undskylde over for den tyrkiske offentlighed. Dette er skuespilleren Mehmet Sevik, der ringer for at undskylde på national tv. Der er 2 tårne, 2.000 dyr, det bliver åbnet. Så begynder opmærksomheden omkring Aydin langsomt at aftage. I januar 2022 finder private efterforskere ud af, at Aydin muligvis gemmer sig i Brasilien. 1,5 år senere melder Aydin sig til sidst til det tyrkiske konsulat i São Paulo. Han bliver arresteret og fløjet til Tyrkiet 2 dage senere. En flok journalister venter på ham, da han ankommer til Istanbul. Han bliver stillet for retten kort efter. Mehmet Aydin og hans medskyldige står over for lange fængselsstraffe. Og med lange mener vi virkelig lange. Aydin ser på i alt 89.000 år i fængsel. Hans Ferrari og yacht er blevet beslaglagt af myndighederne i Uruguay. Han flygtede med $80,5 millioner, 322 millioner lira i kontanter. Han vendte tilbage med kun $13 i sin pung. Det er absurd, at Aydin var i stand til at underslæbe hundreder af millioner af dollars på så kort tid, mens ingen rigtig stillede spørgsmålstegn ved hans temmelig ukonventionelle forretningsmodel. En hel nation troede på den tilsyneladende banebrydende idé fra denne tilsyneladende uskyldige drengede mand. At støtte dit lands økonomi ved at spille og blive rig undervejs lød som et fristende tilbud.